1500-tallets reformationsbevægelse begyndte for alvor, da Martin Luther i 1517 slog sine berømte teser op i Wittenberg. Luther og mange andre kritiserede pavekirken og hvad de så som kirkens magtmisbrug, blandt andet troen på, at gode gerninger kunne sikre mennesket frelse. I Danmark førte den lutherske reformation i 1536 til mange ændringer i religion og kirke. Men nok så vigtigt ledte den også til store og brede samfundsforandringer. Reformationen fik nemlig betydning for magtpolitik, sociale forhold, kultur, identitet, ja hele den forestillingsverden folk levede med, i hvert fald på længere sigt. Derfor er det ikke en overdrivelse at kalde reformationen en af de vigtigste begivenheder i Danmarks historien overhovedet. Når man kigger på de senmiddelalderlige kalkmalerier her i Birkerød Kirke, får man en god fornemmelse af den forestillingsverden, folk levede med ved 1500-tallets begyndelse. Det var en magisk religiøs forestillingsverden med engle, djævle og helvedes pinsler. Og det var sådan, at kristendommen og Bibelens historier jo ikke var noget, man valgte at tro på. Det var simpelthen sådan, tingene var, og kirken og præsterne var eksperterne, der kunne forklare altings rette sammenhæng. Så når reformationen kom til at rokke ved selve fundamentet for kirke og tro, så fik det enorme konsekvenser for samfundet og dets mennesker. I Danmark fik reformationen betydning for mange områder. Her skal vi se på 3 af de vigtigste. Styrkelsen af konge- og statsmagt, skabelsen af en ny kirke og ny gejstlighed i kongens tjeneste, og så en række ændringer i tros-, kirke- og dagligliv. Ved reformationen overtog kongen kirkens jorder og ejendomme, og det var ikke så let, for kirken havde jo været middelalderens største ejendomsbesidder. Så byklostre som for eksempel karmeliterklostret her i Helsingør, og også store godser med masser af jordejendom, som det nærliggende Esrum Kloster, det overgik til kongen. Skiftet kommer også mange adelige til gode, for nu var der jo flere godser at være lensmand for. For eksempel var det sådan, at det var lensmanden her i Helsingør på Kronborg, der fik ansvaret for det store Esrum Kloster og karmeliterklostret her. Lige så vigtigt var det, at kongen nu blev kirkens overhoved. Væk var paven. Kirken blev en nationalkirke, som kongen med sværd i hånd skulle værne. Det var ham og hans kancelli, der udformede lovene for kirken, og det var ham, der udnævnte landets bisper. Så både kongens reelle indflydelse og formelle legitimitet blev styrket. Samtidig fik kongen øverste ansvar for en række samfundsområder, der før havde ligget under kirken. Det gjaldt blandt andet fattighjælp og skoleforhold. Det var ikke forandringer, der kom sådan fra den ene dag til den anden. Eksempelvis var det jo stadig en sognepræst, der tog sig af fattighjælpen lokalt. Men det øverste ansvar lå hos kongen, og det betød, at den lovgivning, der kom i det kommende århundrede, ja, det var noget, som kongen stod bag, og lovene kom til at gælde for hele landet. Med reformationen var det slut med pavelig indflydelse, og med de klostre, der var en del af transnationale klosterordner. I stedet fik man en strømlignet, hierarkisk organisation med kongen i spidsen. Alle kongens undersåtter skulle være en del af den lutherske statskirke, og andre trosretninger var ikke tilladt. En biskop skulle inspicere alle kirker i sit stift, så Sjællands biskop Palladius kom for eksempel her til Sankt Olaj Kirke i Helsingør, og provsten i Helsingør Kirke skulle løbende holde øje med den lokale gejstlighed, herunder præsten i Birkerød. Også på dette felt var overgangen gradvis, for efter 1536 var det jo de gamle præster, der sad ude i sognene. Kirkeorganisationen nåede ud i hvert eneste sogn, og alle gejstlige var nu statslige embedsmænd. Sognepræsterne fik en uhyre central betydning i 1500-, 1600- og 1700-tallets danske samfund. Det får man blandt andet et rigtig godt indtryk af her i Sankt Olaj Kirke i Helsingør, hvor vi har en hel stribe af portrætter netop af sognepræster. Præsterne stod som en slags mellemmænd mellem Gud og mennesker, mellem konge og undersåtter, og de var eksperter i næsten enhver forstand. Det blev forventet, at præsterne selv var gode forbilleder, også som ægtemænd, fædre og ledere af en from luthersk husstand. Det var faktisk en af de allermest synlige forandringer ved reformationen, at præsterne nu skulle gifte sig og stifte familie. Sognepræsterne skulle prædike mod utugt og andre former for synd, og ikke mindst mod, at mennesker gjorde sig til redskab for djævlen. Kampen mod trolddom blev skærpet, og det var faktisk i starten af 1600-tallet, netop som man markerede 100-året for reformationen, at heksebålene flammede for alvor. Reformationen betød også ændringer i tros-, kirke- og dagligliv i bredeste forstand.
Man må dog huske, at mange forandringer kun kom gradvis, og at der var stor kontinuitet til middelalderen. Det får man et rigtig godt indtryk af her i Birkerød Kirke, hvor det gamle kirkerum står, også med sine senmiddelalderlige kalkmalerier. De blev nemlig ikke kalket over. Og samtidig ser man tydeligt aftryk af reformationen. Det gælder prædikestolen her i fineste renæssancestil, og det gælder selve stolestaderne, så menigheden kunne sidde godt under de lange prædikener. Under og efter reformationen blev der formuleret nye idealer for den rette gudstjeneste. Mens den katolske kirke havde haft 7 sakramenter, skulle der nu kun være 2 i den lutherske kirke, nemlig dåb og nadver. Og det blev markeret, at prædikenen var vigtig. Hvad har præsterne så prædiket om? Vi ved, at de gerne ville have menigheden til at tænke anderledes om tro og gerninger. Det skulle være slut med pilgrimsfærd, askese og cølibat, og slut med at søge hjælp hos helgener og Jomfru Maria. I stedet skulle det gode kristne liv leves her på jord, i den kristne husstand, hvor man skulle gøre sit daglige arbejde og være lydig over for øvrigheden. Men naturligvis var det ikke sådan lige fra den ene dag til den anden, at man kunne ændre befolkningens forestillingsverden. De nye tanker blev også formidlet gennem det trykte ord. Der kom en hel bibel på dansk, og det var den samme, der skulle bruges i alle landets kirker. Snart kom der også en salmebog, så menighederne kunne synge de samme danske salmer. Og Luthers lille katekismus, ja, den blev trykt i utallige oplag. Det var netop vigtigt for konger og kirke at sikre den rette lutherske lære. Man var nervøs for uro om troen og for den slags religionsstrid og splid, der herskede i store dele af Europa. Skulle man sikre Guds frygtigheden, måtte man satse på børnene. Alle skulle lære deres kristne børnelærdom, som den var udformet i katekismen, og den lille bog blev sammen med små ABC'er nok det mest udbredte læsestof overhovedet. Efterhånden lærte stadig flere at læse i trykte bøger, også drenge og piger fra jævne kår. Det var blot en af de mere langsigtede samfundsforandringer, der havde med reformationen at gøre. Historien om reformationen i Danmark handler således ikke kun om, hvad der stod i de reformatoriske skrifter og i kirkeordinansen, den nye kirkes grundlov fra 1537. Historien må ses i tæt sammenhæng med samfunds- og kulturudviklingen i øvrigt. Da Frederik II byggede sit store og smukke kronborg i 1570'erne, var det i høj grad med midler fra Øresundstolden. Men det var også udtryk for den generelle styrkelse af kongemagten, som reformationen havde en stor andel i. Og til kongens kronborg, ja, der hørte naturligvis også et rigtigt slotskapel, som kongen sørgede for at få indrettet efter alle lutherske forskrifter. Vi står altså her i et kirkerum, der udtrykker en af reformationens vigtigste følger. Fra nu af gik konge og statskirke hånd i hånd, og det bidrog til en samlet styrkelse af statsmagten. En anden vigtig følge, det var skabelsen af en luthersk gejstlighed med sognepræsten som den vigtigste figur. Og en tredje følge, jeg har talt om, det er forandringer i tros- og forestillingsverdener hos den brede befolkning. Det var en anderledes sammensat og langstrakt affære, og det er ikke mindst derfor, at historikere ofte taler om en lang reformation.